Storytelling er vigtigt, fordi at det bringer os tættere på hinanden og giver en større forståelse for den hverdag, vi hver især lever i, og som er præget af, at vi har nogle forskellige erfaringer, nogle forskellige ansvarsområder og nogle forskellige agendaer, som vi skal opfylde. Når jeg her i Storytelling-byrået Get Assure kommer ud for at lave workshops og kernefortællinger og nogle gange også storycoaching for chefer, så oplever jeg tit, at det helt store problem og udfordring i hverdagen i de danske virksomheder, det er, at vi ikke rigtig længere har den der kontakt med hinanden, som vi måske i virkeligheden gerne vil have. Og det er faktisk der, storytelling gør en kæmpe stor forskel. Storytelling bringer os tættere på. Den giver os mulighed for at se det fælles mål og de fælles ting, som vi ligesom står for hver især. Fordi at vi giver hinanden billeder og oplevelser og anekdoter og aha-oplevelser med et personligt islet og på en måde, så vi kan mærke det i maven. Så storytelling er vigtigt, fordi det er menneskeligt, fordi det bringer mennesket tilbage i forretningen, og fordi du i en virksomhed, hvor du formodentlig har rigtig travlt, og hvor digitaliseringen spænder dig ud af, og forandringerne står i kø, ofte vil mærke dig selv og dem, du arbejder sammen med, meget mere, hvis du bruger en god historie. Så dette var lige et lille slag for den strategiske storytelling og for hvorfor historier er vigtige, også i en virksomhedsverden.